Vil du sige hej til mor? Hej Mathias. Hej, Bodil! Grande! Hvor er jeg glad for, at det er dig, der er mor. Og det kunne du godt høre. Ja, det kunne hun ikke høre. Nej. Nej, altså lige nu der virker det. Altså, Okay. Jamen, så jeg tror jeg bare, vi tæller ned på 3. 3, 2, 2, 1. go. Nå, Madsen, jeg er spændt på at høre, om du stadig har jetlag efter Ej, jeg har genvinden. ikke mere. Jeg har fået vendt jetlaggen, men plejer man ikke også at sige, en dag, en time? Det er sådan en god tommelfingerregel. Men nej, jeg har ikke jetlag mere. Jeg synes, Sleepy Monday, den ramte også mig. Det er ikke kun, det er jo der er allerflest trafikuheld. Det er Sleepy Monday. Tværtimod, og hjertestop og den slags. Hvorimod, at i oktober måneden, hvor vi lige får en time ekstra, det er jo der er allerflest, der har det godt. Det er jo egentlig uhyggeligt. Det er uhyggeligt. Jeg er søvn om massør dør, og det er jeg stadigvæk. Jeg fik klokket mine 9 timer på Det er godt. Velbekendt-dagen. Det er godt. Hvordan har du det? Ellers her i det der The Holy Week, Flandern rundt på søndag, dagen efter, at du kørte The Vast over Flandern. The Holy Week. Jamen, indtil for en halv time siden har jeg været træt af det. Eh? Jeg er træt af at være Big Marty. Og så var jeg lige ude og rulle lidt stænger. Jeg var ude lige rulle lidt, og så endelig mærke, at der var friskhed i kroppen. Det gjorde mig vildt glad, og det gjorde mig fortrøstningsfuld til weekenden. Fordi at jeg var sgu lidt, jeg var lidt mærket i går. Der var ikke så meget skud i støvlerne, som jeg havde håbet på. Altså det var, The Vast over. ja. Og det var en dum dag, jeg har dårlige ben på, kan jeg fortælle dig. Der blev sat nemlig kørt stærkt. Ja, så tror jeg bare, at der er så heller ikke så lang tid til planer rundt, eller til søndag. At man bare kan gå og håbe på det bedste, ikke? Så jeg var virkelig, virkelig glad for, at jeg tog ud og cykle, og bare havde sådan, du ved, friskhed i kroppen, hvilket jeg nok, det har sgu været nogle hårde E3 Gent, og jeg tror, min egen lille eller lommefilosofi, eller teori, som også bliver delt med Mathias Rik, det er, at den mængde kalorier, jeg skal producere for at komme igennem de der løb, det er basically umuligt at æde sig til. Og du ved, når det så bare back-to-back klassikere, man kører, så lige pludselig så rammer den bare sindssygt hårdt. Og det er hårdt for alle, det er jeg godt klar over, men jeg var heller ikke den eneste, der havde dårlige ben i går. Men Kan du være lidt mere specifik i forhold til, hvor mange kilojoule er det, at du skal spise? jamen, jeg tror ikke, man kan spise sig til det, men det er jo sådan noget på... Jeg kan ikke lige helt huske de præcise tal for Gent, men det er op omkring 7.500-8.000 bare på cykelturen. Fordi jeg har sådan noget 330-40 watt i snit. Men det er jo både fordi, vi dummer os lidt med at sidde forkert, der hvor den splitter, hvor Alpecin splitter den. Og så er jeg jo glad for at kunne gøre et stykke arbejde, men i sidste ende har det jo været federe at være hammeren frem for neglen. Og selvom at det bliver lukket ind Barneberg, eller op ad Barneberg, første gang Kemmelberg, så som om der bare lige manglede de der 40 watt til at kunne sidde med i gruppen. Så det er enormt med, fuck man, jeg hopper jo fra gruppe til gruppe i de sidste 80 km. Og sådan nærmest bare køre solo, ikke? Så det var nogle hårde dage. Det har det været. Ja, det var også det, jeg sagde til dig her den anden dag, at E3 og Gen Vivel gennem begge løb, som jo jeg havde fornøjelsen af at kommentere, hvor jeg jo snakkede med dig inden
begge løb, hvor du fortalte mig, hvad din opgave vil være, og du arbejder flot for Mads den første halvdel af E3, og så igen, det er jo tydeligt at se, at det er dig, der får lov til at føre som et svin for at få Milan tilbage, blandt andet sammen med din gode ven, betjenten Rasmus Søjberg. Men jeg så gang på gang ser, at du gennemfører løbende. Det overrasker mig, hvor jeg tænker sådan, jeg ser dig ikke i de sidste 90-100 kilometer, men der er en garanti for, at du altid står på resultatlisten. Ja, jeg tror, de der dage, det er jo bare sådan, at der er jo stadig noget forberedelse frem mod Flandern rundt, som er vigtigt. Fordi at cykelløbene jo, for mit vedkommende, først stopper efter 200 km i Flandern rundt. Tættere på 220-30 stykker, hvis alt bare flasker sig. Så det er jo også nogle enormt store dage, du skal gøre dig klar til, som er svære at replikere på træningsdage, fordi kroppen jo simpelthen bare siger stop. Og det der skud af adrenalin og kortisol, som du får af at køre cykelløb, det gør bare, at du kan presse kroppen meget, meget mere ude i ukendelighed, hvor at man tænker, at nu finder man nogle nye grænser. Og det bliver ligesom vildere og vildere. Du kan også se, at jeg er nødt til at tage nye midler i brug, at jeg er jo helt nede på 2 mm på skallen. Og det tror jeg også, den ramte mig ekstra hårdt i går, fordi at der gik jeg jo så fra at være, du ved, kompromisløs søgende på marginal gains til at bare være en, der ligner en grim rosa. Da jeg sad der i bussen bagefter og ringer hjem til Emilie, der kan jeg jo bare se mig selv på FaceTime og tænke, hvad har du gjort med dit hår? hvad har du der offret? Så jeg tror et eller andet sted, så er det fint, at jeg lige går lidt hårdt til mig selv. Det skal bare ikke gå ud over mine holdkammerater og stemningen her på holdet. Det er fint, det holder i sig selv, fordi et eller andet sted, så er jeg jo også på en rejse, som er at finde ud af, hvor god kan jeg blive. Og det finder jeg ikke ud af, at det altid bare går godt. At nu blev det lige overkogt lidt, grøden, men ja, nu er det jo bare bounce back. Også fordi de sidste 6 år har jeg kørt de samme løb, og har ikke engang været i nærheden af at være lige så god. Og hvor jeg har fejlet gang på gang, men har brugt det til at finde ud af, hvem fanden er jeg, og egentlig er et virkelig godt sted i forhold til de her klassikere, fordi jeg kan mærke, at jeg har vildt meget erfaring. Også selvom den erfaring slet ikke er det arbejde, jeg skal lave nu. Men jeg synes, det er begyndt at være sådan, du ved, det sidder nærmest bare i kroppen at køre de her løb. Jeg kan ikke, altså, jeg havde en kammerat, eller Dr. Stockholm, som reddede mit ben tilbage i 2020, og for Aalborg Universitetshospital, som nu er ansat, eller medejer af Sana Hypoxi. Han skrev, at han stod på Karnemelstrat, og sådan, jeg har ingen anelse om, hvad det er for et sted. Men jeg kan, når jeg er der, så kan jeg jo huske det. Altså, jeg kan også huske, hvad der kommer i bagefter, og de næste mange kilometer, fordi det sidder så dybt ind i ens krop, at nu begynder det at gøre nas, og her kan man tage en pause og sådan. Men det tager desværre mange år at opbygge. Det gør det. Og det kræver også, at man gennemfører cykelløbene, hvilket nok vender tilbage til, hvorfor rytter gør det. At det ikke bare, ja, så er der også noget respekt over for sig selv, at man kan se sig selv i spejlet, når man er færdig med at cykle. At man gjorde et stykke arbejde, men også, at man kom igennem selv. Og i forhold til det, du sagde i begyndelsen her, at det var ikke så sjovt indtil for en halv time siden at være
Big Mati. Er det, og var det den følelse, var det udelukkende på grund af, at det var står de ben, du havde der, og at der jo kom et DNF ud fra dit navn, som jeg ved, du hader? Nå, men fuck det der DNF, det har jeg faktisk lagt lidt på hylden her, efter at der er noget større, noget vigtigere, noget arbejde, der skal laves, at jeg havde også udgået af E3 uden problemer, fordi at det gik så godt, som det gjorde. Og så hellere begrave sig, og så ikke kunne komme til målstregen, og så faktisk have gjort det, man blev bedt om. Men jeg tror bare sådan, at det var bare, du ved, når man stiller op til de løb, man har trænet til hele vinteren, så vil man også gerne være 100% til, altså når du stiller til streg. Og så er det jo også bare sådan, de sidste 5 løb har jeg slået nogle nye rekorder i, altså for min egen fysiske formåen, hvilket jo helt klart bliver brugt nu til at være sådan, nu handler det bare om at slappe af inden søndag. Fordi du jo ikke mister noget den her uges tid. Tværtimod. Så jeg tror, at det har gået rigtig godt, og så kom der det var mandag, tirsdag og onsdag, der har været, hvor jeg vågnede op og tænkte sådan, jeg kunne godt lige sove 9 timer mere. Så går det også ud over mit humør. Og jeg tror, hvis jeg bare var holdt mig til, at det bare var en fuld rest day, så tror jeg bare, at mit hoved, og det er det, jeg sådan kommer tilbage til hver gang, at hvis jeg ikke dyrker motion, så kan jeg ikke selv holde styr på mine tanker. Og så, altså indtil for et kvarter siden, var den her podcast heller ikke en realitet, fordi at jeg kan ikke reflektere over ting, at det er bare et tankemylder inde i mit hoved. Og så ligger jeg bare og stiger. Jeg kan ikke rigtig formulere mig på nogle punkter, så det at komme ud og bevæge sig, få noget sollys i øjnene, det har hjulpet mig rigtig mange gange. Det har hjulpet mig, siden jeg var 9 år gammel, med at kunne få styr på mit eget hoved. Jeg havde min mor for at sige det til mig, dengang jeg var teenager og dreng, at nu er jeg umulig, nu skal jeg tage ud og cykle, og følge nærmest, det var sådan sådan et pres fra min mor om, at jeg skulle træne, men altså, det var jo egentlig bare fordi, at jeg var en møgung med krudt i røven, der ikke hun ikke kunne holde styr på mig, mindre jeg tog ud og træne. Så kan man jo sidde og selvdiagnostisere sig selv, men... Ja, men det er jo... hvis jeg skal prøve at beskrive det for lytterne, det er jo en virkelig... altså en presset tid for dit vedkommende, i forhold til, at det hele kulminerer nu. Den søndag, der kommer nu, og næste søndag, det er jo det, du har hiret efter hele foråret, ikke? Og jeg kan jo også godt mærke det, når vi har snakket sammen her dagen op til, at som mandag, der kunne jeg ikke lige få det til at hænge sammen, og du var meget hurtig til at sige, jamen vi gør det bare i morgen, optager bare tirsdag. Og så blev det for tæt på middagsmaden. Der var lidt, du var allerede boks frem mod Dvars Store, så efter Dvars onsdag havde du ikke løst, og nu sidder vi så endelig her. Og derfor er det også det er stort af dig, at du tager dig tiden til at lave den her podcast, fordi at altså jeg kan i hvert fald ikke sætte mig ind i det. Jeg kan prøve, men jeg kan ikke sætte mig ind i den situation, du sidder i. Hvor meget pres og hvor hårdt det er mentalt også at være der. Jamen, jeg tror, man skal virkelig besidde en vild form for empati for at kunne sætte sig ind i det respektive menneskes, altså hvad der foregår inde i hovedet, fordi jeg kan også godt sidde sammen med mennesker, jeg virkelig holder af, og bare sådan, altså de er så skuffet over det, der er sket, hvor man bare sådan prøver at se dig selv bare en lille smule udefra, og se hvad du har gjort, hvad du har udrettet de sidste mange år. Men det er jo også et vildt miljø at være i, fordi du sidder med verdens bedste.
og lige nu bliver der kørt stærkere end nogensinde, så du sidder måske egentlig med den sidste generations bedste rytter, og sidder og skal sammenligne, og så, altså man føler sig jo bare dårligt, hvis det ikke går efter ens hoved, eller man ikke leverer, som man kan på den allerbedste dag, ikke? Og det er måske også derfor, at du bliver ved med at du bliver, altså det er jo bare et verdensklasse miljø, man er i. Men jeg tror ikke nogensinde, du kommer til at kunne forstå, hvad for et pres jeg sætter mig selv under. Fordi at det er så... Det er jo også lidt ødelæggende, men samtidig er jeg på en rejse, hvor jeg hele tiden finder ud af, hvordan jeg bliver bedre. Og det gør jeg kun ved at holde mig selv op mod den person, jeg tror, jeg kan blive. Og lære af de fejl, jeg laver. Jeg er sikker på, at det her kommer ikke til at gentage sig næste år. Jeg er blevet trænet af en træner, som jeg er sindssygt glad for siden november måned, ikke? Men han skal jo også vi skal jo lige dejle ind, hvordan vi gør det her, og hvordan vi kommer igennem sådan en periode her bedst. Om det er at køre 3 timer dagen inden i 3 sammen med Mads, og køre hans program, eller om det gør noget andet, eller noget tredje, eller fucking hoppe på tungen dagen inden, for at se, om man kan bare hente lidt. Det er jo også, og jeg tror bare, at det her samarbejde kan blive så meget bedre, ved at vi lige har en sæson under bæltet, ikke? Så jeg ikke sidder fucking 4 dage inden og pisse depressiv. Men samtidig, føler egentlig, at jeg har ret godt styr på det. Nu sidder jeg så også godt med en helt natural kolumbianer i koppen, som jeg fik brygget lige inden vi gik på, og det er noget passion fruit. Okay. Hvid chokolade, fersken, og så citrus. Maracuja. Det er rigtig væsling-drik, det her. Maracuja, det er jo min yndlingsfrugt i Colombia, i hele verden. Passionsfrugten. Og Jamen, vi sidder, jeg købte fra det restaureri, der ligger inde i Gent. Og jeg kan rigtig godt lide, der er nogle batches, der kommer ud af Colombia lige for tiden, og også Costa Rica, som bare sådan helt, det er nærmest som sådan bubblegum, hvis man får den brygget ordentligt. Men det er virkelig, virkelig godt, og så var det egentlig også til en okay pris, så det var sådan ikke. Og så er jeg også her, fordi jeg kører jo sådan en monner hver dag, inden jeg skal ud og køre løb. Så jeg tænkte, jeg skulle lige prøve noget decaf også, så det ikke stikker helt af. Jeg skal ikke være, altså, jeg skal lige holde det nede også på et niveau, hvor alle kan være med. Decaf, ja, det er der også, men det er fra en anden farm. Det er, her er vi oppe i 21 meters højde, og også det, man kalder sugarcane decaffeinated. Og den er jo bare helt natural. Det er jo den, jeg holder allermest af. Kan du vise mig, hvorhenne i Colombia der? Ja, vi er i hvor fanden er det? Agüero. Agüero. I området, der hedder Huila. Huila. Ja, Huila. Ja. Huila. Ja, der var min hende, der arbejdede i huset, der hvor jeg boede. Marta, hun var fra Huila. Marta. Skønt navn. Det er Misika, den hedder. Marta Misika. Ja, det er rigtigt. Og til alle jer, der lytter med, ja, så kan I jo faktisk se Madsson drikke den passionsfrugtede kolumbianer, og se den nye frisyr, som jo også blev præsenteret tidligere. Jamen, jeg har faktisk sindssygt meget med. Jeg har også, så kan vi jo vise, jeg har håndgranaten her. Håndgranaten. Kommandante. Så har jeg ejersposen. Skål. Som vi er så dejligt at sponsorere af.
Så har jeg min vågn-op-briller her. Altså, jeg har sygt meget drip med. Det er, hvis der ikke er så meget sollys, eller jeg ikke kan Hvad, overskue at komme udenfor, hvad inden for siger, det første halve time. hvad siger Søderqvist til de der briller der? Søderqvist, han var lidt i chok første gang, jeg rev dem frem, fordi de første par dage, der tog jeg ham også lidt på sengen. Fordi jeg har jo fået en gave på, jeg tænker også det på vegne af dig, jeg er jo en rigtig glad lytter, der har sendt mig en Neurosym, som er sådan en elektrode, du sætter på op ved venstre øre, og så stimulerer du vagusnerven. Jeg var helt op at køre over den vagusnerve der. Tak Frederik Bunde for at prøve at se, om vi kan få styr på min søvn, hvilket har, altså, next level søvn, jeg har haft, efter jeg har brugt den her vagusnervestimulator. Men da jeg så river de der frem, fordi jeg ikke lige kan overskue og åbne ud til regnvejr, der er han er ved at falde om. Og så har jeg også min natbriller et eller andet sted, som jeg ikke, som gør, som han synes er ret fede. Det er jo sådan nogle orange glas, så jeg kan falde i søvn også. Mm. Ej, de er meget sådan svenske ABBA. Det tænker jeg lige i Søderqvist. Ja, 100%. Og så noget Dire Straits, når jeg sætter ham på også, inden vi skal i seng. Så det er vores wind-down-rutine. Og så sidder han over i den her stol, jeg optager podcast i, og så sidder han egentlig bare og kigger på mig og sover, fordi han er ikke klar 10:30. Det er da også ret sent, du går i seng, synes jeg. Ja, men det er jo det der jetlag, vi snakker om. Nej, men apropos Ejers, som du lige har fremme, vi skal huske at sige tusind tak til dem for at støtte podcasten. Til alle jer, der kunne tænke jer at prøve det, så husk, at I kan bruge rabatkoden Gruppettoen, så sparer I 100 kroner de første 3 måneder af tilbuddet. Der ligger også et link her i episodebeskrivelsen. Vi har fået Teddy Big Gun, din far, på Ejers, og vi har... Bjergelefanten. Vi har en mission nu, Mads, om at vi skal have bjergelefanten. Min far. Vi har fået Big Gun. Vi har fået Trækrik på. Og så mangler vi bjergelefanten. Så har jeg ligesom mine mænd i mit liv, der er kommet på. Og Trækrik, det er min svigerfar. Han har kun efterhånden... Han mangler lige at få solgt en canyon. Så har han kun Trek. Han hedder Henrik. Trækrik. Det bedste, der bliver jeg sgu lidt stolt af min hustru, fordi normalt er hun ikke særlig god til at give øgenavn, men den sad sgu lige i skabet, den der. Så han melder sig ind i kampen sammen med slagteren, Kæbe, lillebror, den lille røde, you name it, i det her lille univers. Men nej, få signet op, få nogle gode vitaminer, mineraler, fiber til mausen, så man ikke... For jeg fik jo brudt cirklen i år i Gent. Ja, det har jo været et forfærdeligt løb for mig i mange år. Det der kommer nu. Vi har snakket om, at der mangler lidt poo-historie. Nu kommer der en god en her. Jamen, og det er så til dem, som ikke har været med på rejsen med meget byrd, men det første Gent, jeg kører, der er vi i en situation, hvor jeg ikke kan få gang i systemet, inden vi går i gang, fordi at, det er den dag, hvor man stiller klokken tilbage, plus at Gent starter altid 2 timer før alle andre klassikere, fordi det er så langt et løb. Så mit system har aldrig været klar til at, ligesom at komme af med det, der skal kommes af med om morgenen. Og det har så resulteret i et par gange, hvor at jeg har nødt til at gøre det undervejs. Og så vidt jeg husker, så Altså undervejs i cykelløbet, vil jeg mærke. Ja, jeg mener, det var 2022, hvor jeg bliver nødt til at sætte mig ned af med spiseugen. Og så... Er du godt med at vise det nu? Nej, det var bare kaffen, der lever sit eget liv her. Og så sidder jeg simpelthen og eyeballer et lille barn, mens jeg gjorde det. Ja, det er jo desværre på det store internet. Men det gjorde, at cirklen blev brudt. Jeg var helt op, og jeg fik det både sagt til alle kameramænd på vores cykelhold, at nu var det de gode ben. Damn. Ej, det er godt. Og nu nævnte du, apropos kælenavne,
Slagteren. Grande Slagter. Winner Olympias Tour 2026. Det er måske det, der har fornøjet mig allermest i den her uge. Mm. Det er, at... fordi for os, der var... Jeg husker det. Det er noget af det, jeg husker allertydeligst fra den polterappen, som du så smukt sammen med Mikkel arrangerede for mig. Det er, at han sidder i slutningen af oktober måned 2024. Af Slagteren, Mads Andersen her. Og så skal han ligesom forklare en af mine venner, som også cykler lidt, men som jo ikke kender så meget til kontinentallivet i cykelsporten. Og så skal han prøve at forklare, sådan, hvad der også får ham op at støde, når det ikke handler om klassikere, eller Tour de France, eller OL, VM, whatever. Og det er det her løb, han prøver at forklare om, hvor at, han træner hele vinteren, og til sidst så bliver han jo som et dyr, og ikke engang hans egen mor kan lide ham. Og det er det, der får ham op om morgenen. Og det har glippet et par år med det olympiske tur der, og så lige pludselig skriver sig ind og har fucking vundet cykelløbet. Skriver sig ind sammen med din svoger på... Som, vinder han, jeg tror han bliver 2, ikke? Breinhøj. Altså, det er jo Breinhøj venner. Ja. Ja, klasse. Det er jo virkelig, virkelig... Og hvordan de gør det til sidst med, at Fætter Gunnar, han river øverste palle også på etappen, det synes jeg var... Det var gennemført, må man sige. Ej, de to. Og det er også et sjovt hold, jo. SWAT Club. Det var fucking Jens. Han sendte mig, da de startede der. Han har fået... de har jo sådan en lille camper, hvor de har fået installeret en Rocket Espresso ind i... Altså, det er big ball energi. Ej, det er vel ondt for MSA. Jeg ved, du har fortalt tidligere, jeg ved ikke, om det var med i potten, men har bøvlet lidt med lidt sygdom her fra starten af sæsonen. Ja, på Ruders fik jo en græsk menu, og det kunne tarmsystemet ikke holde til. Så der var han lige nede og skrave lidt. Måtte lige hjem til Marianne og få en opblomstring. Få noget gris og noget pasta. Og så ellers afsted. Det er... Jeg skrev det ud sidste år, at jeg forstår ikke, at der ikke er nogen, der tager ham. Han er den stærkeste kontinentalrytter, jeg nogensinde har set og mødt. Og så ved jeg, at han vil sælge sin første fødte for at rykke ind i en positionskamp først. Ja. Og det er jo egentlig det eneste, man har brug for på mange af de cykelhold. Det er en, der er gal nok i skranden til at chance det hele. Og så har jeg den power, han har. Det er virkelig, det gjorde mig virkelig, virkelig glad. Spørgsmålet er, hvad er du klar til at give og ofre og sælge for at Mads P. vinder positionskampen på søndag i Flandern rundt? Altså, jeg kunne mærke, når jeg skal ind i det, at så længe det bare er for Mads, og så tænker jeg ikke over konsekvenserne. Så gør jeg, hvad der skal til. Så jeg er villig til at gå langt. Men hemmeligheden er jo at komme derhen, hvor man slet ikke tænker over, at man skal sælge noget. At man bare gør det. Fordi lige så snart man begynder at tænke over, fuck, jeg kan ryge på røven nu, så er det game over. I hvert fald for mit vedkommende. Det er også det, der er så crazy ved det her løb. Det er jo en ting, at det fysiske er hårdt at køre dem. Men sådan dit nervesystem er fucked efter sådan 5 timer, hvor du har troet, du skulle ryge på røven 100 gange. Ja. Da du fortalte om de rekorder, du har slået, flere rekorder, du har slået, hvorhenne, i hvilke momenter af cykelløbene er det, du slår rekorderne der? Jamen, det er typisk på de længere stræk, sådan noget 90 minutter, 2 timer, 3 timer. Så det er ligesom positionskampen, og så ligesom overleve derefter.
hvor det bliver lidt mere sådan munker-tempo. Så det er timen op til, at jeg bliver sat, og så ligesom man skulle holde gang i den, på at komme tilbage. Det jeg mangler er bare sådan, du ved, et godt punch, for jeg kunne komme over bakkerne. Det tror jeg kommer med friskhed nu. Det, det er jeg ret overbevist om. Hvordan er stemningen så generelt på holdet med... Ja, det er jo ikke hemmelighed, at det har været et uheldigt og forsømt forår indtil nu for jer, særligt Koopman Petersen, som jo bliver syg ved E3 og misser Gent, altså med i går i Dvarstor og kører flot top 10 der. Hvordan er atmosfæren på Vejle Brygge frem mod de næste 2 store løb, som jo er der det gælder? Jamen, jeg synes faktisk, den er okay. Det er ikke sådan, at... Altså, vi masser meget overbevist om, at det hele kan jo bare vinde på en dag, og det ved vi jo alle sammen, at laver du et stort resultat på søndag eller næste søndag, så er alt glemt. Alt er glemt. Så det er vi jo også meget overbevist om, at hvis vi rammer den i røven, så er det jo ikke et forsømt forhold lige pludselig. Det er jo det, der er så barsk ved cykelsporten, det er, at det er meget få resultater, der definerer, om det er godt eller skidt. Men jeg synes faktisk, at folk er rigtig gode til at holde modet oppe, og specielt synes jeg, den måde, som holdet kørte på i går, det kan jeg så finde ud af på bagkanten, der ikke var tv-motorcyklerne ikke rigtig var kommet på endnu. Fordi at det var sådan lidt en PlayStation-taktik, Miki Shah og Rasterman, de havde fundet på i går, med at køre første gang vi gik ind på de små omgange. Og det lykkedes jeg lidt, eller? De gjorde det, og Mads sad der i en 15-mandsgruppe, som var Tjek og Søren Krav. Og Wout var der ikke, og Philipsen var der ikke på daværende tidspunkt. Og jeg tror sådan, det at kollektivet ligesom havde en opgave at sætte det op, det skaber jo sindssygt meget moral. Selvfølgelig har en sejr altid været foretræk, men føle, at man er en del af en større plan, det tror jeg for kollektivet var vigtigere. Og så er det bare ærgerligt, at man ikke begynder at sende Dvarstor-Flandern fra start til slut. Det er et kort løb, og sådan, det er jo fuld gas fra starten af. Så det synes jeg er sådan lidt ærgerligt. For i går var ingen undtagelse. Altså, der kørte jo aldrig et morgenudbrud, fordi da vi kom tæt nok på kilometer 99, så kunne vi jo ikke lade folk køre mere. Og så boblede Trek sammen, og så splittede de det første gang. Vi ramte... hvad fanden hedder den egentlig? Det var også der, hvis man gjorde det sidste år, de gjorde det bare omgangen efter, så det var ligesom sådan et overraskelsesmoment, som jeg synes, at det hele verden godt måtte have set. Nu kører du jo på Little Trek. Du kører for, at Mads skal vinde klassikerne. Det er din mission, at det skal lykkes for ham. Men kan du godt blive ked af det på Van Aerts vegne over, at det ikke lykkes i går? Nej. Det kan du ikke? Overhovedet ikke. Hvorfor ikke? Yeah. Jeg tror, han er meget sådan en stor publikumsfavorit, og det forstår jeg godt. Men jeg tror, at... Ja, nu skal jeg også virkelig være påpasselig med mine ord, fordi jeg ved, at det går hurtigt lige pludselig. Men altså for mig er Garner min helt store helt. Fordi at han er den størrelse, han er. Og jeg synes, han er røvligans. Men jeg deler slet ikke den der sympati for ham, og jeg synes ikke noget synd. Jeg håbede... Jeg sad jo på
for enden af stolen i går, fordi jeg troede lige pludselig, at det lige pludselig var til lille Treks fordel, det der skete. Og da Mads ligesom går anden mand ind i sidste sving, så tænker jeg, okay, nu rykker han et nyt røvhul i, og bruger Fanart og Garner som slipstrøm til at vinde cykelløbet. Så på den måde sad jeg kun og håbede på, at Mads kunne tage den til sidst. Men nej, jeg tror, der sidder noget dybt i den der... Du ved, jeg var ikke professionel dengang Ineos var alt dominerende. Men jeg har jo kørt mange sæsoner, hvor at Visma har virkelig haft overtaget både klassikerne og i turen. Og det sidder bare stadig i min... Ligesom en UAE kommer til at sidde i min krop i rigtig mange år, at de der alt dominerende hold, det gør mig ikke noget, når de ikke vinder. Tværtimod. Det er sådan et åbent sår, der ikke er helet endnu. Ja, fordi altså, det er jo ikke særlig mange år siden, hvor at Visma bare tog alle klassikere undtagen monumenterne. Og det var vanvittigt at være vidne til, at Van Aert bare kunne give et genvælvegen til Christophe Laporte. Og da de kører hjem i kyrene, 4 mand, og dagen inden også bare, jeg tror det er Dylan van Baarle, der vinder omløb. Altså, de tog jo alt, hvad de kunne. Og det glemmer jeg, det tror jeg, at de færreste rytter glemmer, fordi det er så få år siden. Mm. Men jeg synes, det er inspirerende at se, at man kan bounce back på den måde, som Van Aert gør. Tror som atlet, tror jeg bliver vildt inspireret af at se, hvordan han ligesom kan gøre de ting, han gør, selvom at der er så meget modgang. Ja, og den måde, han kører går, er også virkelig flot. Det er der ikke to meninger om. Mm. Jeg er også lidt spændt på at høre din mening om, eller bare sådan din reaktion på nyheden i går om, at Remco Evenepoel skal køre Flandern rundt på søndag. Jeg troede, det var en aprilsnar. Det tror jeg mange troede. Og så har jeg set sådan lidt interviews, hvor han er lidt rapkæftet, hvilket jeg holder så meget af det. Jeg synes, det er så fedt, at der er noget personlighed i den rytter. Altså, jeg synes, det er... Jeg har altid godt kunne lide de der sådan Conor McGregor rapkæftet, og jeg tror, det er det tætteste cykelsporten nogensinde kommer på at have en så stor mester, der faktisk også, du ved, er lidt pitbull-agtig. Jeg synes, jeg tror, de fleste har vel egentlig tænkt, hvorfor der på Quickstep, hvorfor ikke bare tage ham ind til Flandern? Altså, det passer ham jo rigtig godt. Og jeg synes også, det er genialt, at de har holdt det hemmeligt indtil nu, for at der ikke har altid skulle være det der fokus på, at han kørte. Og jeg kan også rigtig godt lide, at han ikke, du ved, laver klassikere med, så starter vi lige et Dvarstor, og så ser vi lige som forberedelse frem mod søndag, at han kender vejene. Han ved, hvad det er. Og så har han, altså i min optik, Red Bull er jo blandt de 3 stærkeste hold uden ham. Så han har helt klart opbakning med de tvillinger og Gianni Vermeer, som er virkelig irriterende i feltet, men sikkert mega god som holdkammerat, fordi han virkelig kan skabe, altså få dig frem, ikke? Mm. Nej, jeg tror for løbet er det godt. Jeg tror, det er godt, at der er nogen, der kan matche Pogacar, så det ikke bare bliver et enmandsshow. Nej, og med det, jeg har kørt indtil nu i foråret, Mads, som jo bliver 4 i Sanremo, 9 i E3, er 10 i Dvarstor, at han stadigvæk kan levere på trods af alt det, han har været igennem med skader og sygdom. Nu kommer distancen. Det er jo, ved vi, at det er noget, Mads han holder af, det bliver længere og mere udmagrende. Er det så, hvad det han siger til, at han skal vinde søndag og søndag? Jeg tror, altså, for mig at se, så er Roubaix jo den største chance. Mm. Og Flandern er jo stadig en chance, og specielt på grund af distancen. Altså,
Hvis de fleste bare sætter sig ind i bussen i går, så kører han jo videre til hotellet og får kørt sine kilometer, sådan rigtig old school. Fordi det er på distancen, hvor han er next level. Men Roubaix, det er jo ikke nogen hemmelighed. Det bliver den største chance, vi får i år for at vinde et monument. Og så må vi se med Flandern, altså hvad har han været på podiet 3 gange før, så han er jo ikke en novice i det løb. Det er jo fandme, det er sjældent, man får lov til at stille til start med, det har jeg aldrig nogensinde prøvet før, at stille til start med en af podiekandidaterne. Det tætteste, jeg har været på før, det var Matteo Jorgensen. Men det var også meget imponerende, at han leverede det, han gjorde dengang, Matteo, fordi han har ikke i nærheden af den samme opbakning, som vi kan tilbyde med os. I den periode, du har været i her de sidste par uger i Belgien, op til klassikerne og monumenterne, er der på noget tidspunkt, og misforstår ikke mit spørgsmål, men jeg ved, du er taknemmelig for, hvor du er, men er der på et tidspunkt, hvor du har savnet momenterne på Movistar, hvor der ikke var det her kolossale pres? Nej, overhovedet ikke. Jeg holder virkelig meget af det, og jeg synes, det gør, at cykelløbene, fordi de er så crazy, de er så vanvittige, og man kan slet ikke forestille sig, hvor vilde de positionskampe er. Det er, hvis der virkelig er et formål med det. Altså, det er så meget nemmere for hovedet at kapere med, fordi at lige pludselig er det sådan, jamen det er vigtigt det her. Det er vigtigt, at vi sidder her. Det er vigtigt, at jeg tager en placering her. Det er vigtigt, at jeg skubber til ham her, så han forstår, at han ikke skal køre ind mellem mig og min holdkammerat, ikke? Så nej, altså det, at der er et pres, og der er en leder, det gør, at det er 1000 gange nemmere at køre de her cykelløb. Fordi at du virkelig vågner med en, ja, undskyld mit sprog, men du vågner med en fornemmelse i nosserne, hvor det er sådan, det er vigtigt det her. Man gør noget ud af sig selv, barberer sine ben, barberer armene, skallen skal barberes, brystet skal barberes. Alt skal barberes, fordi man kan ikke starte en klassiker, uden at alt bare spiller. Det skal ikke gå galt allerede ved, at du ikke har fået barberet stængerne. Det synes jeg er tosset. Nej, jeg holder virkelig meget af det pres, fordi det er jo et ydre pres, men det kan ikke sammenlignes med et indre pres. Jeg synes, det er også fordi sådan, jeg er også presset, fordi for eksempel med E3, Søren Kragh kommer ikke, han var stadigvæk med det styrt i Sanremo. Så jeg var virkelig investeret i holdet, og var virkelig ked af det, skuffet over, at han ikke kom. Og det kan du kun få den følelse af et hold, hvis der også er et pres, hvor sådan, nu skal vi fucking levere. Og det er vigtigt det her, at vi er her alle sammen. Så at den første, altså det første frontsvin, også er sådan investeret i, at 4-5. mand er klar. Så det er et unit, og det synes jeg faktisk er meget unikt her, og noget de formår også se pris på det arbejde, jeg gør, fordi at jeg vil da sige sådan, at hvis der ikke var en sportsdirektør, der var kommet ind på værelset i går, og sådan fortælle, hvor taknemmelige de var for det, for hvordan det går, så havde vi ikke lavet podcast i dag. Så har det været den historie. Også fordi jeg kommer fra et sted, ikke? At hvis det var gået så dårligt i går, så havde der været krise på holdet. Og sådan, om jeg overhovedet skulle køre på søndag. Og det synes jeg, også, det er derfra, jeg har alt det der med de der rekorder, for jeg ved, jeg holder ikke selv styr på det. For mig er jeg ligeglad. Jeg kører min løb, og så uploader jeg filen i en sky, og så er der nogle kloge hoveder, der kan sidde og kigge og analysere, hvordan det går. Så det er jeg virkelig taknemmelig for, den opbakning, der kommer i modgang også. For det nemmeste havde sgu været, at man står der og bare råber og skriger af folk. Men det er som om folk hviler virkelig meget af sig selv og ved, at det kan vende på en dag. Det kan det. Det er et virkelig godt miljø at være i. Jeg har modtaget et spørgsmål fra en lytter. Nå, jeg modtager gaver, du modtager spørgsmål.
Ja, det er fra en profil, der hedder Dårligt Tegnet Fodbold. Der spørger KH Anders, lige en kontroversiel en til næste podcast i Gruppettoen. Hvorfor har Mathias ikke sit fornavn på startlisten, men kun mellem- og efternavn til De Ronde? Jamen, det er et godt spørgsmål, jo. Men det er jo fordi, at Sunekær, i Danmark har man jo, i passet, har du jo dit mellemnavn som dit fornavn. Og der tager de, det er ikke noget, jeg selv har valgt. Men, så de tager ligesom Sunekær Norsgaard. Norsgaard er mit efternavn. Sunekær er jo juridisk set mit fornavn. Selvom vi kalder det et mellemnavn i Danmark. Så det er ikke noget, jeg selv er herover. Men jeg håber ikke, I er i tvivl om, at det er mig, der stiller start. Det er ikke hvad var det? Hendrik? Nej, hvad var det? Trækrik. Trækrik. Jamen, den mand, han har det er et trækmuseum, han har derhjemme. Ja. Ham og Papa P, ikke? Store Claus. Jeg glæder mig til, at de ser hinanden. Så skal de udkonkurrere hinanden. Jamen, så har jeg en track, som jeg kører op og spiller paddle på. Jamen, jeg har en track, jeg bare har på min home gym. Jamen, det har jeg også. Jeg har en track fra 90'erne. Jamen, det er jeg inden for 80'erne. Jeg elsker sådan nogle mænd, der ikke kan smide ting ud. Også fordi, når det så bliver holdt i god kvalitet, ikke? Og det er sådan nærmest er et museum, man kommer ind i, så altså, det er jo fryd for sådan en cykelentusiast som mig. Jeg elsker det. Vi var oppe til radiotur oppe i Service Kurs oppe i Kokkedal, hvor Rolf står. El Biondo. El Biondo. Det var jo, altså, det var et museum. Altså, jeg har aldrig set en butik, som det der, altså, som Matti, han sagde, det var, altså, han ringede til mig i går, han sagde jo, at han havde jo stadig været der endnu, hvis han skulle se alt. Alle de gamle cykler og dele, og sprit fra Ordrupbanen, de havde gemt, og de havde simpelthen gemt sådan en 6-dages kabine fra Forum, og Rolf havde sin egen suite, ikke? Rolf Loungen med billeder, og Oakley-briller, han havde modtaget limited edition, og alle de der små historier, det var jo det var helt crazy. Ja, det er fedt. Jeg prøver virkelig at samle sammen. Jeg har inspireret af, Brindholm, gemmer jeg en kuffert hver år med det cykeltøj. Så drømmen er jo, at vi lige holder det lidt nede, ikke omtaler det så meget de næste årtier. Og så i 2040-2050, så ruller jeg op i 2020-udgaven af Movistar-tøj. Covid edition. Ja, Covid edition. Og jeg har også gemt det fulde sæt af La Ultima Baller fra Vueltaen. Ja. Så du har en enkelt trøje. Ja, en trøje af dem, så jeg er meget, meget glad for. Ja, det er fedt. Men hvis man lige underspiller det, ikke, et par årtier, og så lige pludselig bare ruller op i det, så tror jeg, det kommer til at ødelægge internettet. Det knækker det. Se dig, er det ikke Marcelsborg-vejen eller stien, der er en af de mest populære? Marcelsborg-stien. Brabrand-stien, for helvede. Brabrand-stien. Det er jo ude af min zone, ikke? Drømmen det er, at det en dag går så godt, at jeg kan købe en kasse ned til Brabrand-stien. Når friværdien er høj nok i lejligheden, så bliver den solgt, og så ryger vi en kasse ned til Brabrand-stien, så jeg kan komme derned hver dag. Ja, det kan virkelig få mit humør op. Det er en tur på Brabrand-stien. Ja, det er også dejligt at se, at du smiler nu, når du bare tænker på det. Ja, og det er som om, der er altid medvind på Brabrand-stien. Jeg kører altid 35 km/t på Brabrand-stien, om det er medvind eller modvind. Det gør jeg altid. Det gør jeg altid. Ja, det er godt. Hvor sidder du hen, Anders? Prøv lige at forklare, hvor du sidder. Du sidder ikke på Ørestaden, kan jeg se. Nej, jeg sidder på Møn. Jeg er taget i eksil på påsketur sammen med familien, og det er jo faktisk de første og eneste fridage, jeg sådan har inden gang i oktober nærmest, tror jeg, eller gang i juni. Jeg er skinsyg for at være i sommerhus. Ja. Det er jeg sgu. Jeg elsker sommerhus. Jeg puster ud. Jeg laver ikke andet end at sidde på boligportalen og kigge på sommerhus og sommerhusgrunde. Og kasser på Brabrandstien. Nej, det er for langt ude i horisonten. Ja.
skal der altså lige et takt længere ned på kassetten, før at vi får råd til det. Men lige nu, altså fritidsgrund, jeg kunne virkelig godt tænke mig en fritidsgrund. Men er det ikke noget med, skal du ikke, altså, omkring Valsø, Ejby-området, der er der også et sommerhus. Så kan du komme over og besøge mig. Jeg har godt tænkt over det, men så tænker jeg også over den lille skat, man betaler for at komme over Molslinjen hver gang, for at komme i sommerhus. Det tror jeg, det er med at fjerne så meget friktion som muligt. Men jeg kigger ned omkring Nords Minde, Saxhæl. Saxhæl, det er jo også dit gamle hood, Ja, jeg ville ønske, at mine bedsteforældre, de havde valgt et mere prisvenligt sted at slå sig ned dengang. Så det ikke er fuldstændig vanvittigt at komme ind på det marked. Har de stadigvæk sommerhuset i Saxhæl? Nej, de har solgt det til min onkel. Og Store Emil og kusine Sara. Og min far overtog jo du blev helt... farmor og farfars. Jeg er helt ked af det. Så solgte det, så der er jo ikke så meget tilbage. Nej. Jeg kan ikke bare... Nej. Jeg kigger. Nej, så jeg her holder et par rolige dage, inden at jeg skal speak dig søndag. De runde. Fuld i runde. Full. From start to finish. Hvad er det? Det er 7 timer i boksen. Ja, vi skal være der. Vi går på 09.45. Og så tror jeg, vi er færdige på sådan noget 5-tiden, ikke? Eller halv 5. Hvad er din rider, når du skal præstere sådan en lang dag? Hvad min rider er? Ja. Altså menuen? Ja, det du altid lige har... Altså, jeg skal ud og løbe om morgenen. Ja. Det bliver tidligt. Det bliver rigtig, rigtig tidligt. Jo, men hvad har du i stash i boksen? I boksen? Sidste år, da jeg kommenterede Flandern... Du skal ikke fortælle mig, at du raw dogger 7 timer. Nej. Sidste år, da jeg kommenterede Flandern, der kørte jeg en monster. En monner. Ja, halvvejs. Ja. Men så er der selvfølgelig også en masse kaffe, vi drikker i forbindelse med... Ja, der er en kaffemaskine inde på kontoret. Så lidt slik. Altid godt lige at kunne tage hurtigt og mic sig selv ud. Og så noget, der er rigtig undervurderet, som man altid får street cred af sin medkommentator, hvis man har det med. Det er gifler. Nå, jeg troede, det var en cigaret. Ja, det tror jeg måske også, jeg vil have. Mine medkommentatorer her på søndag. Men hvad er det for noget, du begynder at komme til jakkesæt lige pludselig? Jamen, det var jo igen Wevelgem, ikke? Ja, stor dag. Det krævede sgu et suit. Nej, det var fordi, jeg kom direkte fra bryllup i London. Det var fuldemands tøjet. Nej, altså jeg drak jo ikke så meget, for jeg vidste, jeg skulle til bryllup. Men jeg havde bare ikke sovet så meget. Det var det eneste. Men jeg var frisk og fejl. Jeg synes selv, at det gik godt. Det var bare lidt pres, at mit fly bliver forsinket 2 timer i Stansted. Så jeg lander på kontoret en time før vi går on air. Altså er det EasyJet set? Ja, det er Ryanair, ikke? De plejer altså at være gode til at komme til tiden. Ja, det skal de have. Det har jeg så også fået at vide, men det var selvfølgelig lige den dag, hvor det ikke måtte gå galt, og gjorde det. Så, men det var... Jeg er glad for, at det ikke er mit bryllup, du vælger at prioritere på den måde. Nej, det havde jeg heller ikke. Det vil jeg så sige til dig. Nu kan jeg kigge der. Hvis det havde været dig, der skulle giftes, så hold fri på Gent. Anders Lund, han siger også til mig sådan bagefter, sådan, Anders, jeg tror lige, at vi skal lige evaluere. Næste år, ikke? Altså, det er rock and roll, det der. Jeg er vild med det. Altså, det er rigtig jetsetter. Men næste år, ikke? Så behøver du ikke at speak Ken Wevelgem. så bliver du i London. Ja, præcis. Ja, faktisk ude i den samme pointe. At give dig hen til brylluppet. Fejre den dag. Ja, det gjorde, jeg synes selv, jeg var god til at fejre det. Så. Jamen, nu har jeg jo set, hvad du kan udrette. Altså færdiggøre et bryllup, og så videre i byen. Det har jeg jo set før. Jamen, der var ikke nogen, der ville det, eller gjorde det. Det var sådan lidt anderledes. Det var jo lidt kulturel forskel, jo.
Jeg Brylluppet tænker, skulle det er have ellers godt, været... de kan drikke i London. Det Ja, men plejer det de er jo da nok fordi, godt at kunne. så er det sådan noget med, at de har bygget op dagene op til jo. Altså så Gommen har jo ved at drikke 3-4 dage i streg jo. Uh, Og så, ja, det lyder som sådan en tømmermændsfest. ja, det ved jeg ikke. Altså, der var god stemning og sådan noget, men det sluttede allerede halv et, festen. Nå, Ja, det er jo en fest for mig. det er det. Det er det. Nå. Ej, hvor godt. Ja, du var jo lykkelig over, at gæsterne forlod din fest, så du kunne komme hjem i seng. Ja. Ja, jeg er ikke en natteravn. Det er jeg ikke. Nej, det er godt. Nej, men fortæl mig lige, hvad vi optager her torsdag middag. Hvad byder fredag, lørdag på, inden det går løs? Det er runde. Jamen, vi har trukket lidt i håndbremsen. Ruller i dag. Ruller en time i morgen. Og så... Meget med Ole. Ja, altså, jeg har ikke været i godt humør med. Nej. Lige ud at få nogle endorfiner i kroppen, få styr på tankerne. Rulle en time i morgen. Og så lørdag. 2,5 time. Klassisk åbner. Kører nogle intervaller, hvor jeg piller batteriet ud af bagskifteren. Giver til mekanikeren. Jeg har ikke brug for det. Ned i elveren. Altså lige få gang i motoren. Og så kommer jeg hjem, beder en lille bøn til Gud om, at søndag, holy day, den største dag på året, at der dømt Gudben. Der er ikke andet at gøre. Jeg har arbejdet min fucking røv i laser. Jeg skal bare blive frisk nu. Der er ikke andet at gøre. Hvor vil du helst have de bedste ben? På søndag i Flandern eller næste søndag i Roubaix? Jeg vil sige, på det her hold, der arbejder vi kun med 100%. Så det er begge dage. Der er ikke plads til, at vi skipper Roubaix. Men jeg kunne godt forestille mig et scenarie, hvor at anden gang Kvartermund, så ser du heller ikke mig mere på det fjernsyn. Så er jeg skildret. Og så... Det er som om, at der er nogen, der prøver at ringe til dig, Madsen. Du er forsvundet. Ja. Yeah. Det var min... Ja, det er jo skærtorsdag derhjemme, så det er jo fridag. Så det bimler der er masser af dejlige mennesker, der gerne vil have fat i mig. Ja, men skal du ikke bare få lov til at snakke med dem så? Ja, jeg holder også af at snakke med dig, min ven. Nå, det sætter jeg pris på. Hvem skal du kommentere med? Matti Breschel. Anders Lund. En trio? En trio, ja. Fuck, ja. Det er lækkert. Vi kommenterede sidste år, og det var nok den sjoveste kommentering, jeg nogensinde har haft. Og det er de hurtigste 6 timer i mit liv. Nå. Det var så fedt. Det er fordi, du ikke har prøvet at køre 6 timer i baglandet i maritime alver, sammen med Store Claus og Mads. Nej. Det er lige før, jeg har prøvet det i bilen bag dem. Det har jeg jo gjort. Bare ikke i baglandet i Frankrig. Ja. Ja, næste år, så efter Sanremo, så ryger du med ud. Så kan du sidde i bilen sammen med Mathias. Ja. Er Mathias dernede hos jer nu? Ja, det der. Han kommer ind og fortæller mig, at det nok skal gå, og så går han igen. Det er hæftigt. Det er vældig hæftigt. Det spiller ingen rolle, om du kører 3 timer i morgen, eller 1 time. Jeg vil holde hele rest. Det spiller ingen rolle. Bare. Og så kan vi jo godt tease lidt jo, at næste gruppetto bliver muligvis, alt går lige nu i den retning, fra Belgien. Sammen. Ja. Ikke hver for sig, men sammen. Så skal der kraftedeme også være gode kæver. Ellers så bliver det sådan en græder-podcast 2.0. Det gider vi ikke. Nej, jeg tømmer mig søndag. Så får du nogle fjollede svar. Det, som jeg egentlig tog, var sjovt, fordi at Søderqvist kørte jo ikke E3. Men han blev på hotellet. Og det
han fortæller mig bagefter sådan, hvordan det er, at vi kommer tilbage på hotellet efter E3. Det har været altså en monumental dag. Og han siger sådan, at det er som om, at vi alle sammen har en lille smule promille på. At alle sammen er bare sådan lidt fjollet og lidt skøre, som om, at du ved, det har været en lang uge, og at du lige har knappet 3 af de grønne soldater ned. Og det tænker jeg over hver gang efter Gent også, at det er som om, man er en lille smule fuld, når man har været så presset, og alting er bare lige meget. Så se Tim Teutenberg, han sad jo sådan her over ved damebordet, over ved min søster og gik til angreb, ikke? Altså, kom herover, Tim, nu stopper det. Jeg sidder her altså også og holder øje. Så det var jeg lige pludselig betændt. Ja. Ej, det er jo en gave for dig at komme ned sådan en dag der og optage en podcast. Det tror jeg, det vil være. Det er jo alkoholfri, men vi opfører os som om, at vi er spritstive. Ej, det er godt. Jeg glæder mig til at sygt, at du ikke har givet mig kudos endnu. Ja, jeg har været lidt skuffet over det. Jeg er blevet i løbetøjet under optagelsen, for at få bare lidt anerkendelse. Lidt anerkendelse fra dig. Ja. Jeg tror bare, jeg har hæppet på dig så lang tid nu. Jeg kan ikke forstå, at du ikke laver noget mere. Og de der kilometer på den cykel der, altså den Project One, den står bare stille. Og Den skulle være med hernede. Du behandler den, som om det er en gammel Porsche fra dit fødeår, og den ikke må køre nogle kilometer. Altså, sådan behandler du. Men jeg vil nødt til at sige, at min erfaring med Madonen, det er, at den skal have nogle tæsk. Den skal ud og mærke den lidt. Det er sådan lidt ligesom en hest. Den skal arbejde. Den skal arbejde. Eller en dieselbil. Kør nogle lange ture. Ellers går den i stykker. Jeg har også Den lidt går i travlt. stykker, Anders. Om 14 dage, der skal ned og køre den sidste stigning i Tidoen. Ja. Ind og få noget sandehypoxi, og så... Jeg drikker mig i form af Ejers, jo. Lige en ejerstunk om morgenen. Dobbelt scoop, så du får tømt det hele. Og så kører den moner inden. Så bam. Bam. Bim, bam, bum. Så kører de et helt andet gear. Specialtræning op mod den sidste etape. Ja, det er har jo så forpurret vores aftale om at være inde og høre Johnson. Ja, det er kig forbi. Ja. Nu er der simpelthen for mange, der har prøvet at ringe. Ja, vi snakkes. Runde af. Ciao, Madsen, og held og lykke på søndag. Vi snakkes, min ven. Det gør vi. Ciao, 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 ciao.